Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Sky Factor 4-serie her. Jeg har været en del af FK herinde i går, mens jeg så nogle film og sådan noget. Så nogle af de her ting, de vil være rimelig fyldt. Jeg har smelt nogle af de her ting, men nogle af dem har også ikke rigtig brugt sig. Den her for eksempel er helt fyldt. Vi kan lige tage pindene ud og træet. Fordi det her er nemlig lavet, så jeg kan opbevare. Så jeg har de her barrels herover, som jeg har puttet de her ting i. Der var træet, og så har jeg en til pinde et eller andet sted, det var herovre. Sådan, og så går jeg bare og putter dem i på den her måde. Så nu kommer vi ikke til at løbe tør for pinde og træ i hvert fald. Jeg vil lige prøve at se, hvordan det går med den her diamond her. Der er mange diamond acorns. Roots, sådan. Og så kan vi gå herover, og så kan vi sige sådan. Prøv lige at se. Masser af diamonds, det er dejligt. Herind med dem igen, og der er masser af træ, og jeg skal nok rydde op i alt det her på et tidspunkt. Jeg har også lavet sådan en mineral sapling her, dem får vi brug for senere. Vi skal bruge de her crystal chunks her. Jeg ved ikke, hvad vi kan bruge de her berries til. Der skal vi bruge til et eller andet, kan jeg se. Det ved jeg ikke, hvad er. Glowstone sapling. Og redstone og blaze powder, det har vi ikke endnu. Og quartz resin, det har vi heller ikke. Men dem her, dem skal vi bruge til nogle... jeg så et eller andet vigtigt, vi skulle bruge dem til. Hvad var det nu? Jeg tror, det kommer senere, når vi skal i gang med nogle af de andre mods. Integrated Dynamics bruger dem i hvert fald. Ja, og her til Applied Energetics, når vi skal til i gang med at lave et ME-system. Men masser af diamanter og masser af ressourcer heroppe, det er rigtig fedt. Og så har jeg kogt en masse cobblestone i det her. Sådan så... Så vi har masser af det, og jeg smider bare, jeg har lavet sådan, så jeg har en chest her, som bryder ned i den her hopper, og så ryger det sig ind i smelteriet, som er noget højere nu, der kan være rigtig meget. Og så har jeg lavet sådan en klok her, en redstone klok. Den var ikke svær at lave. Sådan, der var en repeater, noget jern og noget redstone. Og den har sådan en interface, hvor jeg kan bestemme, hvor mange ticks den skal være aktiv, og hvor længe den så skal vente, før den prøver igen. Så den er aktiv i 2 ticks, og så venter den 10 ticks. Og det vil sige, at den står og højreklikker hele tiden på den her, som hælder det ud i den her cast, og så den hopper og samler det op og putter det ind i den her kasse hernede. Så det er den måde, jeg har fået alt det her på. Så løber jeg bare op og henter nogle af ressourcerne, crafter dem til amber og smider dem derind i, og så bliver det lavet om. Så det var rigtig fedt. Så har jeg lavet en lille have her, sådan så vi kan få nogle af de her ting. Jeg tror, vi skal bruge nogle af dem til at få dyr, faktisk. Sidste gang kunne jeg ikke finde ud af, hvordan vi får dyr. Og der er faktisk en quest for det. Hvis jeg havde kigget i questbogen, så ville jeg nok have opdaget det, men det gjorde jeg selvfølgelig ikke. Men hvis vi går ind og kigger herinde i Age of Farming, der står her, can't find any animals, craft an animal seed or lily to grow them. Så vi skal simpelthen, vi skal craft de her seeds. Så hvis vi prøver at sige cow seed, der har en her, der skal vi bruge wheat og seeds. Det er derfor jeg har lavet de her ting her, så jeg kan skaffe de her ting, jeg har herinde nu. Jeg har nogle seeds og noget wheat. Der. Jo, og så fandt jeg ud af, hvordan man laver sugarcane seeds. Det gør man ved hjælp af... Jeg tog nogle apple leaves og hoppede på dem i sådan en crushing top, og så fik jeg sugarcane seeds. Og så plantede jeg dem. Og prøv lige at se her. Har I nogensinde set sugarcane så høje? Det er for vildt. Jeg tror, jeg mister mange af dem her, men det gør ikke så meget lige for nu. Lige at se de her over det hele. Ja, giv mig mine seeds. Og der er en dernede, der forsvandt. Det er der ikke lige noget at gøre ved. Pyt med det. Vi har masser af dem. Og de vokser rimelig hurtigt. Hvis jeg ikke falder dem her, det gør jeg jævnligt. Så går der ild i mig. Okay. Så lad os prøve at se, om vi kan lave sådan en cow seed her. Og for at vi kan få leather, det kan vi få ved hjælp af selvfølgelig køer. En dehydrator, der kan jeg bruge kød. Men jeg har ikke nogen mob farm, det skal jeg nok lave på et tidspunkt. Statues loot. Hvis jeg får en cow statue, så kan den droppe det. Og ellers så kan vi tørre kød eller fisk. Ja, så det kan godt være, at jeg skal finde et sted, hvor jeg kan fiske. Det kan være, at jeg skal lave et sted, hvor jeg kan fiske. Jeg kan også lave rotten flesh om, men igen, jeg har ikke nogen mobs. Så, der er noget mere herovre. Det er over det hele her. Ja, pyt med det der. Så jeg tror lige, jeg vil lave en... Jeg tror, jeg vil lave et sted, hvor jeg kan fiske. Jeg tror ikke, jeg kan fiske i den her. Lad os prøve at se. Vi skal bruge 2 af dem der, og så 3 pinde. Sådan. Og så kan vi lave en fiskestang. Tror jeg nok, det er sådan her. Det laver jeg ikke så tit. Yes.
Jeg ved ikke, om jeg kan fiske det her, om det er dybt nok. Nu må jeg prøve at se, så jeg kan få fat i en fisk. Kom så på med fiskebasser. Hvordan siger en fisk? Blop, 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 blop. Jeg ved ikke, hvad man kalder på en fisk. Og så får jeg selvfølgelig en pufferfish. Okay? Så jeg tror, jeg vil fiske lidt til at have nogle fisk, så vil jeg tørre dem, så burde de blive til leather. Og så kan vi prøve at lave nogle af de der cow seeds sammen, og se om vi kan få fat i nogle køer. Det kunne være spændende. Vi ser, om vi kan få en fisk mere herinde, vi laver et cut. Yes, så kan jeg hænge den op her, tror jeg. Ja, se, sådan. Fedt nok. Nå, jeg havde selvfølgelig en lille fejl der. Jeg skulle koge fisken, ligesom den her, den er nu. En cooked fish, og så hænger du den op, og så bliver den lavet om til leather. Så den første, jeg fik, den blev bare fish jerky. Og det får du bare ved at hænge en fisk op, og så tager det 5 minutter, så lader den om til fish jerky. Det var selvfølgelig en fejl. Men nu har jeg den her, det er et stykke mad i det mindste. Men jeg får lavet nogle flere her, så nu kan vi få... Nu har vi noget læder her, det skal vi bruge sammen med de her ting her. Så lad os se, prøve at se, om vi kan lave dem. Så tager cottonwood og seeds og bone meal. Var det forkert? What? Jeg synes, det var... Nå, det skal være omvendt. Ah, okay. Så får vi chicken seeds. Og her skal vi så have wheat seeds og leather. Så får vi cow seeds. Og dirt acorn og seeds og carrot. Så får vi pig seeds. Okay. Så nu har vi nogle af de her forskellige seeds. De skal vokse på græs. Så jeg har fjernet de der ting herovre, som jeg ikke rigtig skal bruge så mange af. Hvad hedder det der? De her watermelon og pumpkins. Lad os lige fjerne det der. Sådan. Så, men det tager lang tid om at sprede, så jeg tænkte på at lave sådan en watering can her. Jeg kan se, den billigste, det er den her. Skal vi have jern, en spand vand og bone meal. Okay. Så bone meal og jern, det har vi herinde. 1, 2, 3, 4, 5, tror jeg det var. Og så en spand vand. Sådan. Lad os se, om vi kan lave det så. Og vi kan lige hænge den. Nej, vi skal koge den først. Skal jeg huske at gøre det rigtigt. sådan. Jeg skal kun bruge 4. Okay. Use to water things. Water 3x3 areas. Shift right click to activate. Okay. Så lyser den. Nej, det er jo ikke det, den skal. Hold op med det. Og den kører hele tiden. Okay. Hold da op. Prøv lige at se her. Den kører simpelthen hele tiden. Jeg tror lige, jeg deaktiverer den. Kan jeg ikke shift right click? Sådan. Der var alt for effektivt. Nå, men nu har vi i hvert fald det her græs herovre. Det er fedt. Lad os så prøve at se. Vi kan spise den der fisk, den der skal, vi bliver sulten. Og jeg havde en for mange af de der. Pyt med det. Lad os prøve at tage nogle chicken seeds her. Dem kan vi prøve at putte herop. Jeg har lavet 2 af dem. Lad os se. Chicken seeds growth. Kan vi vide, om vandkanden hjælper på den? 14. 28. Det tror jeg, den gør. Okay, lad os få nogle af de andre cow og pig. Og så tror jeg lige, jeg vil tage nogle fences, inden de begynder at gå omkring. Og så vil jeg lukke dem der, det er ikke sådan, man gør. Inden de vokser helt op. I var spændende. Sådan. Så tror jeg ikke, de kan komme nogen steder. Jeg tror ikke, de kan hoppe ud over her. Så skulle det være der, måske. Kan vi lige gøre sådan her. Og her kan de komme rundt. De kan hoppe op på noget og over kanten der, måske. Ja, det kan de nok gøre her, og så gå herover. Bare lige, så vi ikke mister de her dyr. Ikke fordi det var svært at lave dem, men... Og så tror jeg, det ville være en god idé at lave en ny spand. Her. Undskyld. Og så... Nå, den var herinde. Okay. Godt nok. Og så få fjernet det her. Fordi jeg tager skade, når jeg går i det. Så jeg kunne ikke forestille mig andet, end at dyrene også vil gøre det. Så lad os komme af med det her. Sådan. Så fik vi lidt... lidt af det der. Lad os så tage den der frem igen. Se om ikke, hvor de her ting var så... Ej, hvordan voldsomt effektiv den her.
Kom så, små. Hvad er den på? Mature? Den er mature, den der. Og hvad skal man så gøre? Skal jeg høste den? Højklik på den. Hej, lille ven. Og den tager 20 minutter, før den bliver voksen. Okay, så der går et stykke tid, før jeg kan... før jeg kan få mælk fra den. Okay. Ej, hvor morsomt. Det var en sjov måde at gøre det på, hva? Så har vi kyllinger, og så har vi grise lige om lidt. Og se, hvis man er heldig, så, så mister du ikke seedet, når den vokser op. Så kan I se, at der er en ko mere på vej, og en kylling mere på vej. Så har vi en lille grisling. Også mu til dig. Er du færdig? Det er du ikke. Hvem er herovre? Næsten. Den er godt nok effektiv, den her, vandkande her. Kan du lige flytte dig vand, så jeg kan se, om din kammerat er færdig? Det er den samme. Kommer der en mere? Det gør der. Okay. Jamen, jeg tror, jeg vil stoppe med at vande det her. Og så lad dem her løbe lidt rundt, og så måske finde et sted at have dem. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg kan nok lokke dem med mad, selvfølgelig, ud et sted. Og så lave nogle andre steder, hvor de kan gå og bo, i stedet for, at de sådan går rundt over det hele. Men nu har vi i hvert fald fået dyr, det er fedt. Så jeg vil lokke de sidste dyr på plads her. De her to små kyllingehoveder her. Du, kom så. Små kyllepylle. Sådan, og så skal I blive herinde. Okay, så har vi kyllinger derinde. Kør og grise herovre. Og så tror jeg nok, jeg har nogle flere herude, der sådan der... Der var vist en gris ekstra heroppe et eller andet sted. Hallo? Og så skulle jeg lige fjerne den her. Kyllingen havde fået sat sig fast herom bagved, så jeg blev nødt til at fjerne min crafting table der. Så jeg synes, jeg så derovre. Hvor er den hen herovre? Der, din. Kan du holde op med det? Kom her. Bøllegris. Du skal ikke... Hvor lang tid er du, til du er voksen? 7 minutter. Okay. Godt nok. Så jeg har bare lige lavet en lille udvidelse herovre. Hvor de kan... hvor de kan bo inden. Så ind med dig, sammen med dine venner her. Sådan, og så skal vi vente på, at de vokser op. 6-5 minutter, okay, der er ikke så længe til. Nu har vi fået ryddet lidt op i nogle af de her kasser her. De er jo ved at være fyldt, mange af dem. Så jeg har craftet alt, jeg kunne. Så jeg har noget guld, silver, lead, amber, iron og tin her. Så, og det fordobler vi så ind i den her dims her. Men lad os prøve at gå herned og se. Aha! Stor dyr. Dejligt. Kan jeg så få en spand mælk? Mange tak. Okay. Og hvad var det så, der stod, vi skulle lave? Har vi en tom af de her? Den der, den er ikke tom. Den her er tom. Okay. Så stod der, at vi skulle smide... right-click cauldron filled with milk with a lapis sapling. Okay. Lad os hente en lapis sapling. Vi spiser vores fish jerky her. Lapis... Der. Sådan. Hvad kan jeg bruge det der til? Der kan jeg lave lapis amber. Hvad kan vi bruge det til? Jeg kan smelte til flydende lapis, okay? Og dem her, dem laver jeg bare direkte om til lapis, okay? Det herovre, der har jeg det her resin her. Det kan jeg ikke bruge til rigtig noget. Andet end jeg kan smide direkte ind i smeltreel, og så får jeg flydende molten diamond, som jeg så kan hælde ud. Hvis jeg har en, hvis jeg har sådan en, hvad hedder det, en mold, en form til den. Så det er jo lidt cool. Det kan vi prøve at gøre på et tidspunkt. Hvad var det her, det blev til? Blue slime sapling. Og hvordan lavede sådan en anden? Plants slime sapling in the world on a bunch that requires slimy dirt. Get slimy, craft green slimy dirt. Okay, så vi skal crafte. Green slimy dirt. Den der. Og det gør vi ved en kaktus i mælk. Kaktus, hvordan får jeg kaktus? Og jeg skal lave sådan en market. Det var der nogen, der skrev om, at vi skulle nok lave et market. Der kan jeg nemlig også købe dyrene. Market. Hvad koster det? Det koster... donut log, copper, lead. Okay, lead. Oak planks og red. Okay, så vi skal have en red dye. Og så skal vi have en uld. Vi smider det her op i den her. Sådan. Så kan vi lave den her om til en rød uld.
Og hvad var det mere? Acacia. Det skal åbenbart være acacia. Og sådan nogle... det er ligegyldigt. Vi tager bare acacia. Vi har det. Så vi kan tage... Det skulle noget af et eller andet. Vi kan måske tage... Nej, det duer ikke. Jeg skal fælde det. Det var det, jeg skulle. Acacia. Birch, spruce, dark oak, jungle, acacia. Okay. Tag et par stykker af dem der. Og så skulle vi bruge... lad os se. Vi kan bare bruge iron. Jeg tror, jeg har nogle iron... Gravel, cotton, sand, tin, coal, iron her. Okay, så kan vi lige... Jeg ved, om vi kan bruge den her fantastiske vandkande på dem. Oh ja, okay, godt nok. Okay, og så lad os fælde dem her. Okay, og så tage dem der væk. Den skulle jeg have lavet for længe siden, den her vandkande. Den er for vild. Jeg har aldrig set så vild en vandkande i sådan en modded pack her. Okay. Så kan vi lave et market. Hvad kan vi bruge det til? Hvor skal vi stille det hen? Du kan bo... Der. Det var forkert, tror jeg nok. Ja. Der kommer nemlig en snooki, som er villageren. Så det skulle være den plads her bagved. Nå, pyt, vi kan også tale direkte med den her. Og hvad var den, den sagde, vi skulle bruge? Vi skulle lave en... dirt... Nej, hvad var det, der stod? Jeg kan ikke huske det længere. Green slime dirt. Det var rigtigt. Green slime dirt. Og der skulle vi bruge kaktus. Og hvordan køber vi kaktus? Det var herinde. Så her kan vi også købe dyrene. Der. Og der skal vi have vines. Hvordan får vi vines? Hvordan kan vi lave dem? Den kan vi dry en jungle sapling. Så får vi vines. Okay. Jeg tror, jeg har jungle saplings heroppe. Jungle. Her. Hvor er de henne? Der. 1, 2, 3, 4. Og så kan jeg få dem til at tø. Tø. Jeg kan få dem til at dry. Og så kan jeg få dem til at vokse. Og så kan jeg måske sælge dem til den der. Okay. Iron. Det der tingling. Derind. Godt nok. Jeg venter lige til det her det er tørt. Og så kan vi handle lidt mere. Se, hvad har han ellers om her? Alle forskellige scenes. Jeg har cow seeds. Skal vi raw corn? Raw corn, det er simpelthen majs. Og det har vi ikke. Og det kan vi købe. Raw corn, kan vi ikke købe dem? Raw corn, hvordan får vi dem ellers? Smelt. Nej, hvordan får vi dem? Recipe. Det kan vi ikke. Jeg ved ikke, hvordan vi får fat i raw corn. Raw corn seeds. Obtained by breaking excel food. Mud grass. Snabla excel grass. Det må være det her. Hvordan får vi det? Der skal vi have almindelig græs i yellow dye water. Og så får vi det der. Hvordan laver vi yellow dye water? Så vi vand og putter et gul i. Har jeg ikke en gul? Det kan vi da lige prøve. Bare lige for at se, hvad der sker. Hvad var det? Nå, jeg tabte dem. Jeg blev lige forvirret. Vi har en vand her. Lad os så prøve at sige... så er det blevet gul. Så skal vi have noget bone meal herover. Så kan vi prøve at tage det der. Og så skal vi have en... Havde jeg ikke sådan en klippefætter? Der. Okay. Kan vi så bare putte det her i? Okay, så fik vi 4 af dem. Og hvad får vi så? Så får vi en masse nye ting. Så får vi onion, grass, tomato, rice, corn, der var de. Og lettuce, det har vi allerede. Rice og corn. Okay, så der kan vi få nogle flere ting. Jeg smider dem bare lige herover for nu. Fordi vi har ikke brug for dem lige nu. Der. Sådan. Er de her også snart? De er tørret. Fedt. Lad os prøve at se, hvis vi nu gør... Vi kan prøve det her om på den her side, måske. Og så... helt derop. Kan jeg så tvinge den til at vokse? Er den tændt? Sådan. Jeg kan ikke tvinge den til at vokse, ser det ud til. Hvor mange var det, vi skulle bruge? Vi skulle bruge 8, skulle vi ikke? Det tror jeg, vi skulle. Det ser ikke ud til, det her det hjælper i hvert fald. Jeg ved, om jeg kan bone meal det.
kan ikke bone meal vines. Okay. Vi skulle lave det sidste der. Det var... Nå, det var det der green slime dirt. Kom nu. Dirt. Og der skulle vi have en kaktus, og der skulle vi have 8 af dem der. Okay, jeg tror bare, jeg laver 4 mere. Fordi jeg tror, jeg havde saplings nok, nemlig. Så ja. Okay, men jeg må hellere lave et par stykker mere. Og så kan jeg vokse dem, og så kan jeg høste dem til senere. Okay, jeg høster, jeg laver det her og kører en kaktus, og så er jeg tilbage. Sådan. Nå, lad os prøve at se, om han vil handle med os. Nu har vi 8 vines. Og så kan vi få en... Der. En kaktus. Sådan. Og så tror jeg nok, jeg har sand et eller andet sted. Der. Kan vi så sætte dig der? Der, og så... Jeg kan ikke vande den her, så det ud til. Du er herovre. Hov, den går nu. Måske. Ja, okay, godt. Jeg skal bare lige have... Jeg vil bare lige have en ekstra. Hvor blev den sidste af? Der. Okay. Og den skulle jeg putte i... Og jeg skulle lave den der green dirty slime. Jeg skulle også i mælk. Så vi skal have mere mælk. Og så er der en sidste ting, vi skal prøve med en gris, inden vi stopper for i dag. Det er noget underligt noget, det her. Det er meget skægt. Det er sådan en helt anden måde at gøre alle de her ting på. Sådan. Sådan der. Green Dirt Slime. L. Så er vi færdige med de to. Fedt nok. Det er nemlig den her. Vi skal prøve at craft a cobblestone mud bucket. Okay, det har jeg slået op lige før. Nu har vi den her Green Dirty Slime her. Den kan vi prøve at sætte herover. Og så... Plant. Kan vi så få den til at vokse? Voks, min ven. Ja. Og så får jeg ingen saplings overhovedet. Okay. Hvad så hvis jeg... Jeg får dem der i hvert fald. De hopper. Der, okay. Jeg ved, hvorfor jeg ikke fik nogen sapling. Det kan faktisk bruge en speciel crook. Se, den var der. Lapis sapling i mælk. Okay, men dem kan jeg altid lave nu. Godt nok. Jeg fik ikke nogen sapling, det var lidt weird. Men vi skulle lave den der cobblestone. Hvor der stod den hed? Cobblestone mud bucket. Okay, så der skal vi have en bucket. Det har vi der. Så skal vi have dirt. Og vi skal have cobblestone. Så vi har herhen. Den her hen, den er altid fuld. Hvordan går det med dem der? Er de allerede? Og de er på vej ud nu. Okay, den er i gang med tin. Fedt nok. Det er dejligt, at jeg bare kan smide tingene der i, og så ordner det hele sig selv. Så hvis vi tager en spand, der skal vand i. Okay, og så tager vi... Den der, så får vi ikke en mud bucket endnu. Sådan. Bucket of mud. Used on a pick to convert to a resource hog. Og så tror jeg, det bliver en cobblestone resource hog pick. Og jeg tror nemlig, vi kan lave forskellige af de her. Så hvis vi siger mud... Så er der alle de her buckets her. Steel, for eksempel. Så skal jeg have dirt og en vandspand, og så noget steel. Og så tror jeg, grisen den bliver til sådan en stålgris. Jeg tror lige, jeg vil lige breed den inden. Så det kan godt være, at jeg bliver nødt til at lave sådan et helt stort sted, hvor de her grise de kan bo. Okay, så de to, de gør... Så okay. De lavede en tredje gris, og hvad gør ham her nu? Cannot dig here, no diggable block, dirt, resource hogs. Okay. Så han skal grave i jord. Okay, det er et æg. Joink, 2 æg. Godt, dem skal jeg bruge til at lave kage. Den næste måde at komme til andre dimensioner, det er vel på kage her. Så hvis vi slår cake op, så har vi for eksempel nether cake. Så skal vi lave en almindelig kage, og så have obsidian rundt om. Og for at komme tilbage fra de her dimensioner, så skal vi lave overworld cake. Og der skal vi have en eller anden form for sapling, og så en anden kage. Og til hver kage der skal vi bruge æg. Og så har vi mælk, og vi har wheat, og sukker, det har vi også nu. Så nu burde vi snart kunne begynde at besøge nogle andre dimensioner. Men ham her... det kan være, at han skal stå rum på en jordblok. Det må vi prøve at råde med på et andet tidspunkt. Men nu har vi i hvert fald fundet ud af at få dyr,
og vi har fået et markeds, og vi har fået nogle andre ting, og nogle meget høje sugar canes. Det der er blevet bedre, så jeg tror, jeg vil stoppe her for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede med. Hvis du har en forslag til noget, vi skal prøve at bygge eller gøre, så må du skrive det i kommentarerne. Og så må du passe rigtig godt på dig selv. Vi ses. Hej hej.